مرتد. المنفت. خاموش. Det er mig, hvor der bruger mig. Den der store. Ja. Bøvs. Det var en bøvs. Det ryster da ikke, ikke? Jo, det gjorde han lige før, men ikke nu. Det er det, man kan springe. Kom ikke nu. Ja. Få den væske på den måde. Hej Alfred. Kom. Ja, nu er han væk. Nu er Lene væk. Ja, så. Hvor skal vi hen, mus? Hvor skal vi hen? Er det her? Hmm?